det kan vi ikke være tilfreds med. Jeg skal være ærlig om, jeg laver selv 2 mål. Fremragende op første gang over Jesper Jensen, og andet mål, da spejler det sikkert Jon Dahl i den side. Har så aflevering til René, som han godt nok skal afgøre, men jeg falder han godt nok. Yes. Han var jo på modstanderholdet i dag, jeg vil sige, at han var vores bedste mand. Der er jo mange, der mener, at det er en selv, men jeg kan kun tage det, som Jesper Dahl han kom op og sagde sidste gang til træning, og han har trods alt ikke spillet med ret mange gange, at han mener faktisk, at det er mig, der er den bedste. Han sagde, at Lars Mikkelsen nu er rigtig god fodspiller, og det tager jeg selvfølgelig til mig. På trods af, at han har Arsenal-mand, så har han trods alt lidt hjerne. Nej, men jeg tror, jeg vil vælge at tage ham, som andre sammenligner mig med, både som spillermæssigt, men også udseendemæssigt, og det må jo være Beckham. Det er helt klart Beckham. Jeg er måske ikke den hurtigste mere, men jeg har en god teknik, godt blik for spillet, god spilforståelse, og så ser jeg jo umærket ud. Dengang jeg spillede i Kolding, var det klart Kasper Søndergaard. Jeg synes faktisk, at han har udviklet sig lidt, og jeg må sige, at Klitgaard, der er langt mellem plads med. Og nu hører jeg som regel ikke efter sådan Vendelbo. Han siger, at de har ikke forstand på ret meget her i verden, så det kan ikke rigtig bruge til noget. Jeg ved bare, at sejren de taler for sig selv, og så ved jeg, hvad alle de andre de siger, at jeg er klart det bedste. Ja, det lyder ikke helt forkert. Jeg tænker lidt Lukas Andersen også indover. Jeg er meget teknisk stærk, men jeg har nok lidt samme afslutningsteknik som Helenius, det er rigtigt. Hans Henrik Andreasen, det er der ikke nogen tvivl om. En spiller, som jeg har haft meget med at gøre i min tid som OB-fan, men som jeg er rigtig glad for at tage til Esbjerg, og som ikke rigtig har nogen forårsager, langsom, dårligt taklende. Det er meget sådan karakteristisk, også for Jespers spil.